siger ja. Rigtig hjertelig velkommen alle sammen. Hvor er det da dejligt at se så mange glade mennesker, og specielt søde børn. Og I må hjertens gerne til nisserne i hånden. Vi skal nemlig have dejlig hjertelig himmel. Vi er den himmel blå, lyst det er at se dig på. Hvor de gyldne stjerner vinke, hvor de smiler. Hvor de vinke, os fra jorden op til sig, os fra jorden op til sig. Og så kalder vi på nissefar. 1, 2, 3. Hvorfor? Fordi at man så ja, og der er hele tiden musik, ja, og man kan danse rundt om juletræet. Ja. Har I været med før? Ja, jeg har. Rigtig mange år. Ja. Så det er sådan lidt en tradition for jer? Ja, ja. Børnene har været med flere år sammen med mormor og morfar. Det er første gang, jeg er med, men det er rigtig hyggeligt. Og det er med at nyde det, mens der stadig er. De stadig vil være med. Hej med dig. Kommer du for at få en god pose? Værsgo. Og du skal da også have en kasse. Værsgo. Tak skal du have. Værsgo. Ja. Børnene har været med mange gange. Hvad er det, der er hyggeligt ved det? Jamen, det er fællesskabet, og det er sang, og det er bare hele stemningen i det. Det er sjovt. Hvorfor? Fordi at man får lov til at være sammen med nogle nye mennesker og hygger sig. Hvad er det bedste? Det er nok at være sammen med familien. Hvor længe skal I være her? 1000 måneder, det er lang tid, så kan jeg jo godt tage 4 timer af dem, kan jeg ikke det? Jo, det kan jeg godt. Yes. Se, man tager, og så ryster man den sådan her, og så tager man den anden hånd og lukker den gang. Så tager man tommelfingeren, gør hullet lidt større, og så begynder man at putte tørklædet ned i hånden. Og det man med alle fingre, det man skal passe på med, det er, at den ikke falder ud i den anden ende, fordi så vil I alle sammen bare råbe, det er snyd, spil op, og det gider jeg ikke at have. Så vi tager og stikker tørklæde ned i hånden med alle fingre sådan her, og så skal man simpelthen tage hånden, og så skal man køre den rundt om, og så skal man puste. Og så er den væk. Er det ikke i sig? Yeah!
Det har været rigtig dejligt at være sammen med jer. Jeg ønsker jer alle sammen en glædelig jul og et godt nytår, når I når dertil. Men inden vi helt skilles ad, så vil vi synge vores sidste sang for jer. Tak for dejlig julestemning i dag. Alle de mange små nisser. Yeah.